og velkommen til endnu en af de her øh, byg din egen pc øh, videoer, hvor det er, at jeg prøver at give jer nogle tips og tricks til, hvad er det for noget computervæsen, I kunne øh, tage ud og købe, hvis det er sådan, at I står og skal ud og købe en computer nu. Det kan være fordi, at I øh, er tæt på at skulle konfirmeres, eller det kan være, at I bare er så heldige, at øh, I kan få gå ud og købe en ny computer. Ligegyldigt hvad, så håber jeg lidt, at den her serie her, at den kan hjælpe jer en lille smule i forhold til, hvad er det, I skal vælge, så I får valgt det rigtige for jer. Øhm, som jeg har sagt i de andre videoer, men jeg gentager bare for, øh, for en sikkerheds skyld, så skal I være klar over, at de ting, jeg siger, de er mine. det er mine holdninger, det er det, jeg mener og øh, ikke nødvendigvis øh, den fulde sandhed. De steder, vi kigger på, er ikke nogen, jeg bliver sponsoreret af. Det er ikke nogen, øh, der har betalt mig for at, at nævne dem eller noget som helst andet. Det er mine erfaringer med at handle på de her steder. Og i sidste video, der snakkede jeg rimelig meget om, hvorfor jeg ikke handler hos nogen, nogen, nogen virksomheder, nogen firmaer, og hvorfor at jeg for det meste handler et sted. Så det vil jeg ikke komme ind på en gang til. Den sidste video blev jo rigtig lang. Og jeg skal også beklage, at jeg i sidste video måske ikke lige tænkte mig helt vildt meget om i forhold til, hvor jeg placerede webcammet, så det vil kom til at skjule noget af det, som I måske gerne vil se. I dag skal jeg nok gøre det anderledes. Men inden vi går i gang med at se på maskiner, så skal vi snakke lidt mere om det her processor-haløjser. Fordi Lige i øjeblikket der kører uh, Intel de kører med deres processorer i5, i7 og i9 processerne uh, og generelt så er Intel's processorer en anelse bedre og nogle gange er de noget bedre øh, til gamingdelen end AMD, så til gengæld hvis det er at du skal lave noget andet for eksempel hvis du laver YouTube og skal rendere en video så er AMD's processorer meget bedre de er meget hurtigere øh, så det er sådan lidt hvad skal du bruge computeren til det er sådan lidt vigtigt at du øh, har en idé om det skal du kun game jamen så er så hvis det er hvis det kun handler om at få den bedste hastighed så er Intel's processorer bedre til til gengæld også en del dyrere og det er et spørgsmål om man synes, at 10-20 fps er mere prisen værd. Det skal jeg ikke afgøre for dig, men det skal du bare have med i bagtankerne. Den, øh, AMD de laver den her 2000-serie. 2600-2700 hedder deres chip. Men de kommer altså med noget nyt om ikke ret lang tid. Der er ikke fastsat en dato endnu, men man forventer et sted mellem maj og juli måned, at der kommer de med deres nye 3000-serie. Og så kan man sige med computer, man kan altid lige vente, så kommer der nok noget, der er bedre. Men det kunne være, at hvis du kan vente et par måneder endnu, at du rent faktisk kan få en virkelig, virkelig fed processor, øh, som er markant meget bedre end det, man kan få øh, i dag, i hvert fald fra AMD's side jeg, har set, jeg har set det, jeg sidder og, kigger efter det, fordi at jeg jo stadigvæk overvejer lidt, om jeg selv skal skifte ud, men det bliver i hvert fald først efter, at de er kommet. Jeg har set helt op til 24 kerner og 48 threads, som det hedder i processerne, og det lyder fuldstændig sindssygt, når man tænker på, at i dag der snakker vi om 8 og 16 til sammenligning. Det er tre gange så mange kerner, og ja, double op igen på på threads og det der med threads det har noget rigtig meget at sige hvis man renderer videoer og, og laver sådan nogle, øh, sådan nogle grafiktunge ting ikke gaming men øh, men mere rigtig seriøse programmer der betyder det en, en hel del så det skal du i hvert fald lige overveje hvis jeg ved godt hvis man lige har penge nu og man bare gerne vil have noget, noget nyt måske har man noget gammel skrammel og oh, så kan det være svært at vente men mit råd er, at hvis du på nogen måde kan vente, så vent til den her 3000-serie kommer. Jeg har ingen idé om, hvad priserne bliver på det, og jeg har ingen idé om præcis, hvor gode, øh, hvor gode de bliver. Men det, jeg har kunnet læse mig til for folk, som ved det mere om det, så ser det rigtig spændende ud. Så det ved du nu. Nu har du fået mit tip til det og øh, man kan sige, at vi ventede jo heller ikke med Magnus' maskine. Jeg skal så også blankt indrømme, at jeg anede faktisk ikke, at der var en ny øh, AMD-serie på vej, for så kunne det godt være, ved at vi havde gjort det, og måske havde vi ikke, fordi det var her nu, han ville have den. Så jeg tænker, at vi går i gang med at kigge på det, jeg har fundet frem i dag, og øh, så tager vi den bare derfra. Vi er igen inde på MMV's side, og der er faktisk lige én ting, jeg har fuldstændig glemt at snakke om, og nu har jeg sat mig selv helt op i det andet hjørne. Forhåbentlig kommer jeg ikke til at dække for noget, som er vanvittigt vigtigt i den her video. Um, så er der ikke noget at gøre ved det, fordi den sidste video, der er opdaget det, så tænkte jeg, ej mand, jeg havde jo lavet 26 minutters optagelse, og det, tænker, det, magt, det er til det magte, det er simpelthen ikke tid til at lave om. Uh, og jeg sagde jo alligevel de tal, som var lidt skjult bagved osv., så, så jeg tænkte, det går nok. Jeg håber, det er gået, for det er jeg, der har kigget med. Um, ellers der er der bare ikke noget at gøre ved det, det er bare sådan det er. Um, men nu har jeg sat mig selv op i hjørnet, og så er det forhåbentlig noget bedre, så I kan se uh, skærmen, jeg også gjort mig selv en lille smule mindre. Det er måske også meget godt. I don't know. Men øh, men når vi snakker om de her computer, så er det jo kun selve computer, altså selve computeren. Jeg har jo ikke i de her priser har jeg ikke medregnet skærme, mus, tastatur, headset. Det kommer jo selvfølgelig oveni. Det skal I lige være opmærksom på. Øh, og øh, i er velkommen til at, skrive, hvis det er, I gerne vil have noget med skærmen, eller også så tager vi lige og kigger lynhurtigt på, bare en lille smule på, hvad er, hvad, hvor er det, man, hvad er det, man skal kigge lidt efter i forhold til skærmen. Og, øh, og, der kan jeg lige så godt, der kan jeg godt afsløre med det samme, at skærmen, der hænger pris og kvalitet, altså rigtig, rigtig meget sammen. Jo dyrere en skærm, jo federe en skærm. Men øh, vi kan tage det nu her, når vi kigger på, på, de her computer. Og den første computer, vi kigger på, det er inden for MM Vision, og det er en Monster Gaming Computer, og det er den, Magnus han har fået. Der er nogen her, der har spurgt præcis, hvad er det for en computer, Magnus har fået. Det er altså en monster gaming-computer. Det blev den, vi endte ud i. Og øh, der kan man vælge, øh, som sædvanligt, mellem en i5 eller en i7. Jeg skal blandt indrømme, at jeg har overhovedet ikke undersøgt det her i7. Øh, øh, jeg har ikke undersøgt øh, den CPU. Øh, det, skal, det, har, det, det har jeg ikke gjort. Jeg synes, at Intel's processer er dyre nok, som de er. Øh, og øh, hvis jeg tager i5'eren i den her 9600 k udgave, og sammenligner med en øh, Ryzen 2600, så til gaming- der er den altså bare bedre. Og det er ligesom det, Magnus han primært laver. Hvis han skulle have lyst til at streame eller noget andet, så gør han det alligevel herinde på min maskine. Øhm, så, så det betyder ikke så meget for ham. Han skal ikke nødvendigvis kunne streame og alt muligt andet. Han kan helt sikkert godt, men, øh, men det kommer han øh, formentlig ikke til. Det tror jeg ikke i hvert fald, inden for hans nye maskine. Så den er købt til gaming. og øh, der er, hvad hedder det, der har, den har det, der hedder et Asus Z370 bundkort. Når vi begynder at komme lidt op i pris, så bør det hedde et 370-chipset eller et 390-chipset. Og jeg vil sige igen, vi er i prisen og leger 10-15.000 kroner. 370, det er rigeligt really fint, venner. Det er rigeligt really fint. Så kan man altid gå ud og prøve at undersøge, hvad er det så for nogle af de her bundkort, der er bedst, fordi der kan godt være lidt forskel på, på bundkortene, hvor gode de er. Selvom det er det samme chipset, som det hedder, der er på, så kan der godt stadigvæk være nogle små nuancer, afhængig af om det er et Asus eller et MSI eller hvad det nu er. Det har jeg ikke råd i. Jeg har en tillid til, at MM Vision har et, et godt bundkort i maskinen, det bliver jeg nødt til at tro på. Og igen, så er vi ude i de helt, helt små marginaler. Jeg tror ikke, at du vil mærke forskel på, om det er for et Asus, eller for MSI, eller for, for Gigabyte, eller hvad de nu hedder, de her bundkortsproducenter. Jeg tror ikke, du vil mærke forskel. Det samme gør sig gældende i forhold til producenterne af grafikkortet. Det her er også et Asus-grafikkort, der er i her. Og ja... Jeg tror igen ikke, at det er noget, du vil mærke den helt store forskel på, om det er for det ene eller det andet eller det tredje. De kan, der kan være lidt forskel på, hvor godt de, hvor meget køling de har på de her grafikkort, og dermed også, om du kan overclock dem, eller om du ikke kan overclock dem. Men jeg tager, som udgangspunkt, jeg tager som udgangspunkt, så kigger jeg på maskinerne uden at tænke på, at de skal kunne overclockes. Så, så det er standard af hastigheder på CPU og på grafikkort, når jeg kigger på maskiner. Har du lyst til at rode med det? Fint nok, så gør du bare det. Men lad os prøve at kigge en gang. Øh, der er det her bundkort, der er 16 GB ram, øh, nogle øh, Corsair-ram, og 3000. Om det er 3000 eller 2660 igen, jeg tror ikke, at du vil kunne mærke nogen som helst forskel. Vi snakker måske på enkel FPS i forskel. Øh, men i hvert fald så understøtter bundkortet her, de hurtige ram. Så det er jo fint nok. Øh, og så er der et øh, kabinet og en, øh, og en strømforsyning. Og igen. <coughs> så prøver jeg at, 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 at lave nogle maskiner som nogenlunde indeholder det samme, og det har jo faktisk været noget vanskeligere i, i til den her video end det var i den første video, hvor jeg forholdsvis nemt kunne finde både en maskine for Frog gaming og for Shark gaming, øh, som lignede den jeg har fundet herinde øh, på, hvad hedder det, MM Vision, øh, så vi kunne se prismæssigt øh, hvor ligger vi henne, og det gav i hvert fald et tydeligt billede af at MM Vision var billigst der. Man os se om, øh, om det også er, gør sig gældende i dag. Jeg beholder den her standard øh, i 5'eren. Har man lyst til at knalde yderligere en 1100 kroner i sin maskine og have en i 7 jamen så kan man jo gøre det. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg det, det, giver, ja, det, den du får to kerner mere. Det betyder ikke så forfærdeligt meget gamingmæssigt, men, øh, men, men, ja, men hvis du vil det, så gør du selvfølgelig bare det. Og det er ikke noget, jeg har undersøgt. Jeg har ikke faktisk ikke siddet og set benchmark-test på i7'eren, fordi den er sådan lidt enten, så jeg tænker jeg, så kører man i5, for så er det bare så er det kun gaming, eller også skal man op i en i9, hvis det er, at man skal virkelig bruge den til noget seriøst. For mig er i7'eren sådan lidt en mellemting. Øhm. Jeg har opgraderet øh, grafikkortet på Magnus, det har vi faktisk gjort til et strix-strix, altså, vi jeg husker, en lidt mere støjsvag udgave af, af 2070-kortet. Og det koster 500 kroner at opgradere det til det. Øh, så har jeg smidt en øh, lydløs... Øh, hvad hedder det? En, en, en mere lydløs øh, køler på. Øh, det er den her. Og så har jeg smidt en strømforsyning på igen. Igen på grund af det med støjen. Er du lige glad med, om din øh, computer lyder som et jetjager, så... Så, behøver, så kan du godt spare pengene, og det er heller ikke sikkert, at den kommer til det, men det er bare, ja, det er bare, det er måske også fordi, at jeg gerne vil have så lidt computerstøj som overhovedet muligt, når jeg sidder og optager, øh, for ikke at vi ikke skal kunne høre min computer alt for, for tydeligt, og det er også, som jeg også sagde i sidste video, en af de ting, der irriterer mig en lille bit smule, er at jeg har fået købt en med vandkøling, fordi den støjer faktisk lidt, og jeg kan i hvert fald høre det på mine videoer, og det synes jeg faktisk er lidt irriterende, øh, så det kommer jeg ikke til at gøre igen, derfor har jeg heller ikke taget vandkøling. Vandkøling, hvis du skal overclock din CPU, jamen, så, kan, så vil jeg måske anbefale det. Og specielt når vi snakker Intel-processer, fordi at de har det altså med at lige blive en tand varmere end AMD's processor gør. Så det skal du være opmærksom på. Skal du overclock, så skal du have noget rigtig god køling på. Ikke bare på processoren, men i hele tiden også i kabinettet osv. Og, og så så det er egentlig det. Jeg tror ikke, at jeg har proppet ret meget mere på sleeve kabler, selvfølgelig. Det skal der være. Og og så har vi jo opgraderet hans øh, kabinet til det her kabinet her. Øh, men for at vi lige kan sammenligne tingene, så beholder jeg bare standardkabinetterne. Men, men han har det her Vision Infinity 3D, kalder de det for. Øh, det hedder noget andet. Jeg har set det andre steder også. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det er sindssygt fedt kabinet. Jeg er kæmpe fan af det. Øh, det, siger jeg, for det er, jeg synes, det er det fedeste kabinet, jeg har set overhovedet. Øh, så, så det kan man i hvert fald det kunne man putte oveni. Og derfor er hans også en lille bit smule dyrere end, øh, end, øh, end, end det, der står her. Men 12.290 kroner er vi oppe på. Hvis vi lige tager det med skærmene, øh, så skal vi se en gang. Øh, ja. Mm, det kunne være meget fedt. Jeg kunne ved, om det ikke har de helt dyre. Altså. Øh, jeg sidder lige og kigger. Uh, jo. Hvis vi, hvis vi nu lige starter forneden med den her 27-tommers Asus uh, PG 279Q, uh, det er faktisk den, jeg har ovenpå. Det er den fedeste skærm, jeg har nogensinde har haft. Den er nede i 5.000 kroner nu. Den var kostet 6.500 dengang, jeg købte den for en skærm. Og den har nemlig det, der hedder IPS-panel, og det giver bare vanvittigt godt billede. Plus, at man kan stå på siden og kigge ind på skærmen fra siden og stadigvæk se tingene tydeligt. Hvis du går hen til en komp normal computerskærm og du stiller dig lidt ud til siden, så kan du faktisk ikke rigtig se, hvad der foregår på den. Det bliver sådan et mærkeligt billede at kigge på, når du har det der hedder IPS. Og det er, at det er simpelthen de der ting der er inde bag ved glasset eller hvad man skal sige. Det er dem der laver billederne. Når der har IPS-paneler, så kan du stå øh, helt, rigtig langt ud til siden og stadig få et rigtig godt billede. Det er en monsterfød skærm. Den er G-Sync, den er 165 Hz. Den er bare super, super fed. Og nu sidder jeg også og ser rigtig mange film og serier og sådan noget på min, og den er, jeg er helt vild, med den. men 5.000 kroner er mange penge for en skærm. Men igen, hvis du sidder rigtig, rigtig mange timer foran din computerskærm, så er det måske givet godt ud. Ellers så tror jeg faktisk, at hvis, øh, at hvis vi kigger her, så har jeg selv øh, den her 247 QG jeg er ikke helt sikker på, om det er den, men det er noget, jo, det er, jeg tror, det er dem. Det er dem, jeg har et par stykker af, eller i hvert fald noget, der ligner. Jeg tror måske, det er kun 23-tommeren, jeg har, og de er fine nok til at have en Discord kørende på, eller noget andet i den stil, men de er ikke særlig, altså billedkvaliteten er bare ikke særlig god, det må jeg sige. Det gør, jeg kan sagtens bruge det, fordi jeg skal ikke bruge det til andet, end at have noget Discord og noget OBS, eller hvad det nu er på de skærme, men, men jeg havde ikke, tror ikke, jeg havde lyst til at skulle bruge dem som en gaming-skærm. Der er, der, det farver og sådan noget, det er, Ja, det er ikke så godt. Så skal man, øh, så skal man op i øh, så skal man op i øh, i noget prismæssigt en en kategori lige ovenover. Og jeg kan igen ikke huske om det er jeg tror jo det er den til 18.99. Det er den jeg sidder og kigger ind i lige nu. Det er sådan en skærm 1 millisekund øh, 144 øh, MHz til gaming. Og den har også lige det bedre farve. Den er faktisk udmærket. Det er selvfølgelig ikke lige så fed som den helt dyre. Jeg kan sagtens se forskel, men den er udmærket. Og det her, det er lidt et arbejdsredskab. Jeg sidder primært kun og spiller her, hvis det er, at jeg optager videoer. Hvis jeg ellers spiller, så spiller jeg op på den anden maskine. Så det giver ingen mening for mig at bruge 4 millioner milliarder på en, på en skærm til det her rum her. Men til dig, der kan det godt være, at du skal overveje at, at køre lidt deroppe af. Hvis du kan få en skærm med IPS, så er det i hvert fald virkelig nice. Og så er det jo altid det med størrelserne, jo større jo bedre. Øhm, indtil en vis størrelse, synes jeg er i hvert fald 27 tommer, det er en rigtig fed størrelse til en gaming skærm. Men har du ikke pengene, så kan 25 og 24 for den sags skyld også sagtens bruges. Øh, helst ikke meget mindre end det. Så det var lige, det var lige skærmene, og det var lige Monster PC'en her inden for MMVision. Så har jeg bare taget for sjov, øh, også inde på på MMVision, og taget sådan en Ryzen Pro øh, stationær gamer, øh, og øh, prøve at sætte den nogenlunde op på samme måde øh, som den anden. Der er, lidt, der er lidt udfordringer, fordi for eksempel på, på CPU-køleren, der kan jeg ikke få lov til at vælge en anden herinde. Øh, der er kun standarden, og om det er den, der kommer med CPU'en, fordi øh, udover at de er meget billigere, som i forholdsvis meget billigere, de her AMD-processer, så følger der også en køler med. Det gør der ikke til Intel, så den skal du altid købe ved siden af. Øh, men øh, om det er den standarden der, der er sat på her, det har jeg ingen idé om. Et øh, 470 øh, Plus Gaming bundkort, igen de samme øh, ram, øh, tror Det her det er faktisk en lidt bedre harddisk, for det er en Samsung 970, øh, end VMA, eller, det er en Samsung. Det her, det ved jeg bare, at det er en meget bedre... Eller, det er en bedre disk, og, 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 og også en del bedre faktisk, end den anden, som vi kiggede på for, lige på den anden side. Men... Øh, der er også et 270-kort, øh, kabinet, en øh, gold strømforsyning af standard med ind i her. Øh, og øh, jeg har bare holdt mig til 5'eren, til, øh, til den der 2600-processor her. Øh, man kunne igen også opgradere til en 7'er, øh, men det gør vi ikke. Vi, vi holder os lige til den her. Så er jeg opgraderet til samme grafikkort, som der var på, øh, på den monstermaskine, vi lige har lavet. Og det tror jeg, at det så er jo så sat kabler på også. Og så kommer vi på en pris der hedder øh, 12.092. Men der får du altså så øh, udover, der får du altså så også en øh, en hvad hedder det en øh, en bedre harddisk. Ikke at jeg tror, at du kommer til at mærke noget sønderligt til det, men, men den er bedre øh, end den anden, der sidder på monstermaskinen. Øhm, så det er egentlig lidt de, de her to muligheder, og det vil sige, at øh, det vi taler om et par hundrede kroner i forskel på de her to maskiner, og det er jo ikke fordi, det er noget, der, der rykker helt vildt. Øhm så det er sådan lidt, øh, altså det er ikke sådan, hvor man siger, okay, AMD'en er bare så meget billigere, at øh, jeg kan godt leve med at mangle de der måske 10-15-20 fps i nogle spil, og nogle spil er der slet ingen forskel på de to processer, øh, og så sparer en masse penge. Du sparer ikke så mange penge, så derfor vil jeg helt sikkert i det her tilfælde gå efter intel processoren hvis det er til gaming, og primært til gaming. Vi scroller lige videre i fanbladet her, og så kigger vi hos Shark Gaming, og... Øh, den er sådan lidt svær, for de har faktisk ikke den samme processor, Intel processor, og jeg er, vi kører lidt på Intel processoren, fordi jeg, når, vi, når vi snakker, hvis vi snakker rent gaming, så er det stadigvæk i5'eren, øhm, eventuelt i7'eren, som, øh, som, som giver mest mening. Den er bare bedre til gaming, øhm, og... Øh, de har en her til 12.999, men der har de så en øh, der har de en, øh, en i7i, tror jeg nok. De har ikke nogen med i5, jo det har de, men ikke i den der 9600 udgave. Og det er jo igen det der med for at sammenligne det lidt. Lad os lige prøve at se en gang. Øh, ly, bla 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 bla, CPU. I kan se, det her er en i9700. Øh, kan vi lave den op ene? Uh, ja, det kunne vi godt. Det kan vi godt. Det var faktisk meget fedt. Så vi vælger den. Vi, vi skærer ned på den. Så har vi den samme, for det er fint nok. Uh, der er 390 uh, bundkort i. Lad os se, kan vi gå ned i pris? Kan vi få lov til at få? Det kan vi ikke. Så hedder det B360. De har ikke 370 uh, bundkortet. Og jeg vil sige, at uh, der, det, det er jo ikke dårligt, at det er 390, men, uh, men det er hvad hedder det? Um, men jeg tror ikke, det kommer til at betyde særlig meget. MSI, jeg synes, jeg har hørt nogen, der har udtalt sig lidt negativt om MSI. Jeg har ingen erfaring med dem, så jeg skal ikke gøre mig klog på, om, om, om der er problemer med dem. Nu skal vi se en gang, stramforsyning. Det er grafikkortet der, det er, uh, er 2070. Nu uh, skal vi se en gang. Jeg tror ikke, man kan lave det om til 2070. Uh, jo. Et striks her. I hvert fald. Så det vælger vi, så er det ens passer det med det andet. En strømforsyning. Hvis vi skal have noget der ligner, så skal vi jo op og have en guld certificeret. Og øh, den koster godt nok rimelig, Jeg tror også den er 1000 watt, Og det, lad os lige se, om vi ikke kan finde en der er lidt, øh, lidt mindre. Og... HydroGold. Vi tager den her 750 watt, fordi at den anden tror jeg var på 650, den vi kiggede på ind på MM Vision, og det er rigeligt really fint. Uh, skal vi se en gang CPU-køler. Uh, det er lidt svært, når det, når det er deres egen. Så kan man sige, at hvis vi nu har taget noget, noget vandkøling, så har det måske været lidt nemmere at sammenligne. Uh, jeg tror, jeg vil gå op og i hvert fald opgradere til, til, til den, til den næste. Uh, så fordi at så får du formentlig noget, der er øh, lidt bedre. Skal vi se en gang skærm, Nej, tak Musimoto, Musimoto leveringstid, bla bla bla. Vi har så en pris hos Jack Gaming på den her øh, på 13.609. Jeg skal lige se en gang, fordi havde vi. Øh, hvad så? Hvordan så ud? Jo, 480 gigabyte øh, systemdisk og og 2 gange 8 GB RAM, og det er de der 26-66 MHz, og igen, om det er 3000 eller det der, det tror jeg ikke kommer til at betyde noget, men 13.609, kan vi se det? Jeg kigger lige, ja det kan vi godt, jeg skal lige se over på, hvor meget jeg fylder, for jeg kan ikke se mig selv på den skærm, jeg sidder og kigger på, det var derfor det også, det gik galt sidste gang. Så det er jo noget mere øh, for den her øh, Shark computer, igen viser det sig, at øh, ja, det er dyre. vi kigger på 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 Frog Gaming igen. og jeg har fundet en herinde. en, en, en 2080 gamer. og den har, den har så en 94 i5 9400. Det går nok. et Asus 2080 grafikkort 16 GB RAM, bundkortet her kender jeg overhovedet ikke. 500 GB at, at disk og noget Thermaltake og et standardkabinet. Lad os lige prøve at gå ned og kigge en gang, og hvad koster den? Den koster 11.195. Vi har øvrigt også øh, Windows på alle maskinerne, ligesom jeg snakker om sidste gang, så det kommer oveni. Det er jo ikke med i de der priser, vi ser. Lad os prøve lige at se en gang her. Jo, vi skifter op. Jeg har været inde og kigge en lille smule på det. Uh, Arctic Freezer uh, kører vi op på. Uh, en opgradering af processorkøling, ligesom vi gjorde på den anden. Uh, vi beholder grafikkortet til 2080. Det er bedre end 2070. 2070. Øh, og så skal vi have et øh, 370 øh, bundkort, så det matcher det fra mm Vi havde et 390 inde på Shark Gaming. Øh, og det kan selvfølgelig godt være en del af forklaringen på, hvorfor den er, den er dyr. Øh, vi skal have 16 gigabyte RAM. det er fint. Vi har den her gigabit. Øh, Øh, det her, som jeg ikke øh, specielt kender. Jeg, den, den har jeg ikke noget forhold til. Den er helt sikkert ikke lige så god som, øh, som, som den er Samsung 970 øh, Evo. Men, det, øh, men, men, men vi lader den være som standarden her. Og så har jeg taget en øh, guld øh, CPU eller strømforsyning igen. sleeved kabler. Det koster 250 kroner herinde for sleeved kabler. Og det koster 100 kroner til Og jeg tror nok, det er standard hos Shark. Så ender vi med en pris på 13.695 kroner for sådan en, en i5. Er. Men det er, jo så, det er jo så med et 1080-grafikkort. Og for at vi nu ikke skal være fuldstændig urimelige, så synes jeg lige, at vi skal gå herind. Den kostede så 13.695. Lad os se, hvad, hvad vil det koste, hvis vi laver det om her? Så fjerner vi den her, og så gør vi den her så koster den her faktisk 13.640 nu skal jeg lige sikre mig at jeg, at jeg ikke er kommet til at gøre et eller andet sådan, sådan til at doppe. Mm. så det er faktisk en lille bitte smule billigere Nej, 600, 695, 640 den er 55 kroner billigere her øh, inde hos MM Vision ja øhm. Igen, så vil det, valget vil være nemt for mig. Jeg vil købe den hos hvis fordi jeg ved, at igen, som jeg også sagde i sidste video, hvis der er problemer med computerne, så, så løser de problemerne. Hvor, øh, hvor det andet firma, er i hvert fald på Trustpilot, jeg kender det stadigvæk ikke selv, øh, ser ud til at have nogle rigtig store problemer lige i øjeblikket. Det kan være, at man skal kigge, kigge efter det om nogle måneder og se, om det stadigvæk ser sådan ud. Men lige nu så ser det ikke så godt ud, hvis man kører computer inden. Det, det, lader til, at de ikke har styr på det overhovedet. Øhm, så det, og det er lidt ærgerligt, synes jeg. Fordi jeg kan godt lide, det ville være fedt, hvis man bare kunne handle på alle, alle hjemmesider, og så var man rimelig sikker på, at man fik en god service, og alt det der, og tingene bare virkede, uanset hvor du handlede. Fordi så skulle du ikke også spekulere på det. Så kunne du koncentrere dig udelukkende om, og hvor får jeg det bedste tilbud til mig. Øh, men, øh, men det, er lidt, det er lidt svært, øh, vil jeg sige. Uh, ja, jeg skal, vi prøver lige en gang her. Lad os prøve at se en gang. Hvad vil den her koste med 1.080 grafikkort? Der. Nu kan vi tage den her op. I, uh, vi, vi putter lige oh, Der koster den her 14.489 hos Shark Gaming for maskinen, hvis vi tager 1.080 uh, grafikkort i. Og så er vi tæt på de 15.000 kroner, som er maksgrænsen for, hvad computerne må koste nu her. Altså det... Jeg beklager Shark Gaming, men det giver simpelthen ingen mening at købe computeren hos jer, I er, I er for dyre. Øhm, og, øh, øh, så det er, i det her tilfælde, jamen, så er det enten Frog Gaming eller MMVision, der ligesom de er så tæt. Så det er, det er en del sejr, øh, hvis vi skal have 1080 grafikkort i i hvert fald. Øhm, det var vist alt, hvad jeg havde at sige om øh, computer mellem 10 .000 og 15.000. Og øh, den sidste video, jeg så laver, ja, det bliver så over 15.000. Fra 15 til omkring de 20. For ja, du kan hos Shark Gaming, de har computer til... Skal vi bare få sjov? De har computer til, øh, til... skal vi se en gang her, til 51.000 kost. 52.000 er den dyreste, ikke? Ja, det tror jeg ikke, der er nogen af jer, der kigger med, som skal have computer i den prisklasse. Og øvrigt, så vil jeg også sige, at øh, jeg har virkelig svært ved at se, at, at at det giver nogen mening at købe sådan en computer. Altså det giver ingen mening i min verden overhovedet at, at kaste 52.000 efter en computer. Øhm, heller ikke selvom der er to GeForce øh, 2080 Ti øh, kort i. Øhm, øh, nej, det giver, ingen, øh, det giver ingen mening for mig. Så i næste video, der kigger vi lidt på de her 15-20-21 måske 1000 kroners computer. Og, og det er nok rigtig meget også rettet imod enten hardcore-gamer, som bare vil virkelig have noget af det rigtig fede. Eller også hvis det er, at man gerne vil lave noget YouTube og rendere videoer og sådan noget på maskinen også. Så, så skal vi, så gør det ikke noget, hvis man kommer op i den helt tunge prisklasse. Fordi så får man bare noget bedre udstyr. Jeg håber, du har kunne bruge øh, mine, mine, mine ting til noget, og øh, at du er blevet lidt klogere på, hvis det er, du skal ud og købe noget til, noget, noget til mellem 10.000 og 15.000. Og ellers, jamen, stille nogle spørgsmål, hvis det er. Øh, jeg skal nok prøve at svare på dem så godt, jeg kan. Og med det, så vil jeg sige tak, fordi du så med. Husk at smadre den der like-knap. Pas rigtig godt på dig selv, og så ses vi. Hej hej!